Hej alle sammen, og velkommen til min første Premier League prediction. Det første Premier League prediction, jeg ved godt, der er kode rundt 8 over det hele. Men ja, jeg vil prøve at predikte hver eneste hold her, eller 19 ud af 20, fordi jeg kan bare ikke finde Fulham i det her. Vi putter dem på, ja, de kommer ikke til noget i Europa. Det kan jeg allerede spoil lige hurtigt. Så, jeg ser lige hurtigt de hold, der kommer til at rykke ned. Kommer til at være Sheffield United, det bliver mit første gæt. Jeg tror, det kommer til at gå i bunden. Jeg tror, at efter de transfer, jeg har haft, jeg tror ikke, det er så langt. Everton bliver nummer 2. Og den sidste, tror jeg kun på grund af, jeg tror, at de har haft det her problem her. Jeg tror, det bliver Wolves. Jeg tror, det bliver Sheffield United i bunden. 19. pladsen Everton og 18. pladsen Wolves. 17. pladsen går til Luton Town. Jeg tror, jeg var sådan op på 16. pladsen. Jeg tror, Nottingham Forest. Nu på en 17. plads. Og jeg ved godt nu, at jeg vil sige, hvorfor Luton Town? Hvem er Burnley? Burnley kommer til at slutte lidt højere end det her. Jeg tror, at der er Bournemouth her. Det er der Luton 14, Bournemouth 15. Nej, utroligt. Så ser vi Fulham på 16. pladsen. Jeg tror ikke, Fulham når så langt. Jeg ved godt, at det er lidt irriterende, men jeg kan ikke finde Fulham. Så jeg er rimelig irriteret også på det her. Og lad os se her. På 13. pladsen, der har vi Burnley. 12. pladsen bliver Brentford. Så 11. pladsen bliver Crystal Palace. Jeg tror, jeg overvejer at sige lavere, men jeg tror bare, at det hold her er dårligere end Crystal Palace. Det er ikke fordi, de bliver meget bedre. Jeg tror, de bliver på grund af det. Hvem var sidst, jeg bytter med Brentford med Crystal Palace? Så Crystal Palace slutter på 13 og Burnley efter. Nu får 10. til 8. 10. kommer til West Ham. 9. kommer til Brighton. Selvom de har haft en god kamp mod Luton Town, jeg tror simpelthen ikke på, at de kan nå så højt det der. Det tror jeg simpelthen ikke på, desværre. 8. kommer til at være Tottenham. Jeg har virkelig overvejet, om vi skulle putte den ned på 10. til 12. pladsen, for hvad er det? Jeg har virkelig meget overvejet det. Nej, ved du hvad? Jeg tror, Burnley slutter her, og Tottenham slutter her. Jeg tror, Burnley slutter på en 10. plads, og Tottenham slutter på 11. Jeg ved godt nu, at jeg vil sige, hvorfor så lavt? Det er lige mistet Harry Kane. Jeg tror simpelthen ikke på, at det er noget så højt der. Og så er vi på, det er 7. 4. 5. 4. 3. 2. Okay. Aston Villa får Conference League pladsen. Det tror jeg. Jeg tror simpelthen ikke på, at de når med det. Chelsea er det kommer til at være interessant, fordi de her er min top 6 lige nu. Så vi gæt bliver kommer ind på to ting, og det kommer til at ske med min prediction her. Hvis Liverpool får ikke nogen seed hjemme med, så kan det være et problem. Men det er jo også med i Champions League, og deres trup er ikke så bredt med kvalitetsspillere. Så jeg tror rent faktisk, Liverpool slutter på en 6. plads. Og så Newcastle på en 5. plads. Jeg tror simpelthen ikke på, at Liverpool kan overgå Newcastle endnu. Jeg føler, at Newcastle har et bedre hold endnu end Liverpool. Og jeg ved godt, nu har jeg simpelthen set hjem, de mangler en del mere. Liverpool har været okay, men ikke lige for den bedste. Nu er det top 4 holdet. 4. pladsen går til Chelsea. Jeg tror, Chelsea godt kan, fordi de har ikke noget i Europa. Og min træner som Pochettino, men det kommer til at være alle afhængig om Todd Bowley kommer til at have indbladet der. Hvis Todd Bowley kommer til at have indbladet, Chelsea kommer til at være helt andet. Hvis det ikke er, så kommer det nok til at være på 4. pladsen. 3. pladsen. Jamen, lad os være ærlig. Jeg vil gerne se United. Men jeg føler ikke, United kan gøre noget. Arsenal efter den her første runde. Det skulle være, skulle det være Newcastle efter den første runde. Jeg tror, at 3. pladsen går til Arsenal.
andenpladsen over til United, selvom jeg er meget bekymret. Jeg tror, United godt kan. Det kommer til at være lige sådan, det kommer til at være 2 points forskel mellem de to. Jeg tror ikke, det kommer til at være så meget andet end det der. Og førstpladsen, jeg ved godt, det kommer til at være kedeligt. Det kommer til at være Manchester City. Jeg ved godt, mange vil sige, det kommer til at være kedeligt med det her. Men først og fremmest, det transfervinduet er ikke færdigt nu. Der er stadig sådan cirka 2 ugers transfervindue til. Så meget kendt og top. Ja, sitter Mr. Martis. Og ja, de ikke gør med at købe en masse spillere, det er også ikke gør med at sætte en masse spillere. Men hvis der er et hold, der kan tillade sig at miste stjernespillere, det ikke påvirker så meget som de andre, det er City. Det gør ondt for mig at sige, at jeg er en fan, men det gør det. City er simpelthen et hold, som er alt for stærkt lige nu. Fordi det Premier League, Pep Guardiola primo skørt med Manchester City til Barcelona af England. Eller Bayern München af Tyskland. Fordi man kan sige lige så tos, man har lyst til. Men så længe Guardiola har det hold der, jeg tror ikke, der er nogen, der kan slå den. Og jeg lige fandt ud af, at jeg kunne slå det. Dejligt. Det vil være dejligt for det at vide for. Men ja, jeg tror simpelthen, Citys hold er alt for stærk. Men hvis jeg skulle vælge et andet hold, som skulle vinde Premier League. Luton, nej, Andreas. Så tror jeg, at United godt kan. Jeg ved godt, at nogen af jer er sådan lidt for. Jeg tror, United og Arsenal kommer til at være lige op ad hinanden. De her to kommer til at kæmpe. Hvis det ikke er på grund af City, jeg mener, at hele deres hold bliver skadet. Jeg mener, noget sindssygt skadet i den stil der. Så tror jeg, det bliver mellem de to her. United og Arsenal. Jeg tror simpelthen ikke Liverpool, men jeg mener selvfølgelig, at de får sig en god CDM. Så kan jeg godt se dem lige pludselig komme i top 4, og så Chelsea rykke ned. Chelsea og Liverpool så gode ud i deres kamp. Men jeg tror, det er det. Jeg tror ikke, det bliver så meget end det der. Jeg tror, det bliver det. Skriv i kommentarfeltet, hvis I er enige eller uenige. Så lige på like, subscribe til min kanal, hvis I er her. Og husk at trykke på den notifikationsklokke. Og jeg fortsætter en rigtig god dag.